I dag der spiller vi Garry's Mod, og vi spiller Prop Hunt, og jeg har her Peter, Ja. Hej. bedre kendt som Peter the Cake. Han har sådan en kanal, I må endelig gerne subscribe til den. Ja, tak. Jeg starter som prop, og Peter han er på et andet hold, og jeg skal prøve at finde ham. Eller han skal prøve at finde mig. Jeg skal prøve at finde dig. Okay. Jeg dropper lige Mathias. Fuck. Okay. Vi er, det er ikke kun os to, men han er i hvert fald mod mig. Og vi synes det kunne være lidt sjovt at prøve nogle flere. Ja. Okay, that's fucking weird. Okay, jeg er sådan lidt fucked. Okay, det virker måske. Sådan der. Hvad skete der lige for den prop? Den prop, der følger efter mig. What the fuck? Det skete igen. Hvad skete der? Ja, der var en prop. Den sådan på en måde attracted til mig. Det er den, du bliver til. Okay. Okay. Jeg kan se dig, Peter. Kan du se mig nu? Nej, det er fordi jeg kan se sådan, du kender godt, som man kan se igennem vægge. Nå, ja. Så jeg kan bare se sådan. Kan du se mig nu? Nej. Hvad, Magnus? Nej, det kan jeg ikke. Vil du se mig nu? Nej. Jeg synes seriøst, det er fucking scary. Altså, jeg hader prop hunt, fordi jeg synes bare, det er scary. Okay, her er dealen. Når der er 1 minut tilbage, så giver du mig et hint. Hvor du er henne. Okay. Jeg kan se dig. Jeg kan også se en anden. Kan du det? Igennem væg, husk det. Ja, okay. Jeg kan måske se dig, jeg ved ikke, om det er dig. Jeg hopper nu. Hopper HT. Hallo? Der var lige en inde ved mig. Fuck, det var creepy. Han skudte mig faktisk. Okay, nu skal du give mig et hint om ikke så lang tid. Og jeg har skruet lyden ned, fordi at det var simpelthen blevet for højt. Hvis jeg havde skruet den helt op, så var jeg bare sådan. Er det dig, der player tårn lige nu? Call me. Var det dig? Nej. Nu skal du give mig et hint. Ja, jeg er tæt på dig. Er jeg sådan rigtig tæt på dig? Ja. Rigtig tæt på dig? Whoa, deja vu. Det er sjovt. Er det dig, der tårn der? What? No, tårn! Oh my god. Okay, er det her bare virkelig obvious? Magnus, hvor er du henne? Prøv lige at se, hvor lidt tid der er tilbage. Kom nu. Au! Au! Perfekt! Ja, vi vandt. Fuck, hvor nice. Hvordan kan det lade sig gøre? Du skudte mig endda. Ja! Jeg elsker det her. You cannot find me! I will find you soon. Nope. Hvorfor var der en, der døde? Jeg ved det ikke. Hvad fanden gjorde han? Jeg ved det ikke. Jeg tror, han dræbte... Nej, det var en fra jeres hold. Men nej, hvad? Det var en fra jeres hold. I år 2, Magnus. Ja. Oh, I know a good place right here. Oh shit.
Var det dig, der skød efter mig? Nej. Men jeg kunne høre skuddet. Okay, hvordan tårner man? Det er F3. Jeg kan høre dig. Jeg kan høre dig. Jævlen! Nej, han siger Jenkins. Leroy Jenkins! What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Woohoo! Og jeg tror godt, jeg kan se det. Dude, Magnus! Magnus? Ja. Woohoo! Jeg gik bag dig. What the fuck? Du er sådan en lille kop. Nej, mig overhovedet ikke. Hey, Magnus. Hvad ved du, fætter? Hey, Magnus! Magnus, det er ikke mig, du jagter. Jeg er en anden kop. Jeg jagter en.